Hvad er enzymer? Enzymer er proteiner, der hjælper processerne i kroppen til at foregå hurtigere. Næsten alle steder i kroppen er der tilknyttet et eller flere enzymer. Enzymer er specifikke og kan kun lave én ting. Det du starter med at have i en proces kaldes et substrat. Enzymer, der spalter substrater, kaldes en katabolsk proces. Det du får ud af processen er et produkt. Enzymer, der opbygger substrater til produkter, kaldes en anabolsk proces. Jo mere substrat, jo hurtigere får vi omdannet det til et produkt. Lige indtil det tidspunkt, hvor der er for mange enzymer i forhold til mængden af substrat. Hvis vi bliver varmere end 43 grader, dør vi, fordi vores proteiner denaturerer. At denaturere betyder, at proteinerne i vores krop ændrer struktur. Ved sådan varme virker vores enzymer altså ikke. Både temperatur, men også pH-værdi, har indflydelse på, hvor godt vores enzymer virker. Det må hverken være for varmt, for koldt, så surt eller for basisk. Hvilket enzym har vi med at gøre i dette forsøg? I dette forsøg arbejder vi med enzymet bromelin, som stammer fra ananasen. Enzymet bromelin er et katabolsk enzym. Enzymet går ind og spalter proteiner, som det kommer i nærheden af. Når vi ved, at bromelin går ind og spalter proteiner, og derved også denaturerer enzymer, vil vi kunne forvente at se reaktioner i forsøget, hvor enzymet har haft ødelagt proteinerne omkring det. Formålet med dette forsøg er at undersøge enzymet bromelins indflydelse på gelatinens evne til at stivne. I første reagensglas tilføjer vi lidt ekstra vand, og det er vores kontrol for, at vi kan se, at husplasten bliver opløst i vand. Vi forventer, at husplasten bliver opløst, og at det bliver en gummiagtig masse. Vi fylder også vand i de andre reagensglas. Dette er for at få opløst husplasten mest muligt. I andet reagensglas tilføjer vi yderligere 2 ml kogt ananassaft. Her forventer vi, at der ikke sker en reaktion. Det skyldes, at vi i forvejen ved, at husplasten vil blive opløst til en gummiagtig masse. Når ananassaften bliver tilføjet, vil husplasten ikke reagere med den kogte ananassaft, og husplasten vil bevare sin eksisterende form. Grunden til, at ananassaften ikke vil ødelægge proteinerne i husplasten, er, at vi har kogt den. Når man koger ananassaften, denaturerer enzymerne, så de ikke længere virker. I tredje reagensglas tilføjer vi 2 ml frisk ananassaft, men først skal vi lige have lavet frisk ananassaft. Nu kan vi tilsætte vores frisk mortede ananassaft, og her forventer vi, at husplasten med frisk ananassaft vil danne en flydende masse. Det skyldes, at frisk ananassaft indeholder enzymet bromelin, som vil spalte proteinerne i husplast. Når husplasten er spaltet, vil der ikke længere være en geléagtig masse. I det fjerde reagensglas vil vi tilsætte 2 ml frisk ananassaft og 2 ml HCl, men først skal vi lige have blandet de to ting. Vi tilsætte vores væske bestående af 2 ml frisk ananassaft og 2 ml HCl, og her forventer vi, at det bevarer sin normale form, men derefter vil blive mere flydende over tid. Det skyldes, at ananassaft indeholder det proteinspaltende enzym bromelin, som når det blandes med HCl vil fungere dårligere. HCl har nemlig en meget lav pH-værdi, som får enzymet i ananas til at virke dårligere og dermed langsommere. HCl vil ændre strukturen af enzymet, men enzymet vil stadigvæk kunne virke. Enzymet vil altså spalte huspladsens proteiner, og massen bliver delvist flydende og delvist klumpet.
I 5. reagensglas tilsætter vi 2 ml ananassaft fra dåse. Vi forventer, at husplasten vil blive en smule opløst over tid. Det skyldes, at når man har mad på dåse, varmer man dåsen meget op, dog kun kortvarigt for at fjerne bakterier, så det kan holde sig i længere tid. Når man har varmet ananasen op, vil man denaturere enzymerne i ananasen. Dog vil alle enzymerne ikke være ødelagt, og derfor vil man kunne forvente en delvis flydende masse. I dette reagensglas tilsætter vi mælk og frisk ananassaft. Vi forventer, at ananassaften vil spalte proteinerne i mælken, og derfor vil det blive en klumpet masse, fordi proteinerne er blevet ødelagt og dermed klumper sammen. For at vores reaktion går hurtigere, stiller vi vores reagensglas ned i et kar med is. I første forsøg med husplast og vand kan vi se, at husplasten har gjort vandet til en gelémasse. Det stemmer overens med vores hypotese, da husplasten netop skal omdanne vandet til en gelé. I andet forsøg, hvor vi har tilføjet 2 ml kogt ananassaft, kan vi se, at vandet og husplasten har reageret med hinanden, mens den kogte ananassaft ingen indflydelse har haft. Det skyldes, at enzymerne i ananassaften er blevet denatureret, da vi har kogt saften, og de virker dermed ikke længere. Her stemmer vores resultater og hypoteser også overens. I tredje forsøg tilføjede vi 2 ml frisk ananassaft. Her er det blevet til en flydende masse. Det skyldes, at proteinerne i husplasten er blevet spaltet af enzymet bromelin fra den friske ananassaft og binder sig ikke længere sammen. Det stemmer altså overens med vores hypotese. I 4. forsøg tilsatte vi 2 ml frisk ananassaft og 2 ml HCl. Her blev det en delvis flydende og delvis klumpet masse. Dette skyldes, at ananassaft indeholder det proteinspaltende enzym bromelin, så når det blandes med HCl vil fungere dårligere. Dette stemmer også overens med vores hypotese. I 5. forsøg tilsatte vi 2 ml ananassaft fra dåse. Her stemmer vores hypotese ikke overens med vores forsøg. Ser vi på resultatet, havde ananassaften ingen indflydelse. Altså var der ingen enzymer tilbage i ananassaften, fordi den var konserveret. I 6. forsøg tilsatte vi 2 ml frisk ananassaft og 2 ml mælk, hvor vi forventede, at ananassaften ville gå ind og spalte proteinerne i mælken, hvorefter proteinerne ville klumpe sammen. Altså forventede vi en klumpet masse af mælk. Dette, som man kan se, passer. Med fejl havde vi slet ikke nogen af dem. Vi havde noget forkert i reagensglas 6, hvor vi skulle have haft ananassaft og mælk, men vi havde vand, husplast og mælk. Man skal huske at fylde opgavebeskrivelsen for at få et præcist resultat som muligt. Det kan virkelig passe, at man kan lave citronfromage, gelé og ananasmarmelade med frisk ananas? Nej, det kan ikke passe. Det skyldes, at enzymet i den friske ananas vil gå ind og spalte husplasten, som bruges i citronfromage, gelé og ananasmarmelade. Hvad kan man huske, hvis man skal lave flødeis med ananas? Det man skal huske er at denaturere enzymerne i ananasen først. Hvis man ikke gør dette, vil man få en klumpet is, da enzymet bromelin går ind og spalter proteinerne i fløden. Proteinerne vil derefter klumpe sig sammen. Er ananas godt for fordøjelsen? Når du spiser en ananas, tilføjer du ekstra enzym til din fordøjelse. Det proteinspaltende enzym vil kunne hjælpe din mave til at spalte eventuelt anden mad i din mave bedre og hurtigere. Dog hjælper enzymet kun din mave kortvarigt.